Okay, hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg sådan spille. Jeg skal trykke lidt ind i Bloxroot. Jeg skal købe Permanent Kitsune. Er det ikke rigtig Kitsune? Er det det, jeg skal? Min Kitsune siger også ja. Det er Kitsune, vi vil have. Det er simpelthen den der. Ja. Okay. Vi køber den. Så har vi fået Permanent Kitsune. Altså vi skal tilbage til grænsebrud. Det er det sejt. Nå. Husk at like og subscribe. Og alt det der. Hej hej.